Jo, skal vi lige gøre sådan her, ikke? Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg er lige kommet hjem fra skole, og som I kan se, så er jeg instant wealthy. Prøv lige at se. Det er rich kid livet. Hvorfor siger jeg, at jeg går ind i køkkenet og bare lige tisse? I dag, der skal jeg til København. Efter det, så på søndag aften, der smutter jeg lige en tur til Stockholm. Og så tænker man nok sådan, okay, Sverige, det er jo ikke så langt fra København, så det er jo ikke særlig fedt. Nej, men jeg overnatter kun lige i Stockholm lige en enkelt nat, fordi jeg gider ikke være så længe, fordi de har taget Skåne, vi vil gerne have tilbage. Men mandag morgen, der tager jeg fra Sverige til Mother Epic LA. Spørger dig, hvad fanden, Jax? Skal du til LA? Det er sgu da dyrt, hvad fanden? 2K Games, de har simpelthen sendt mig afsted for at se det nye Borderlands 3. Og jeg har faktisk ikke spillet Borderlands før, men jeg ved, min store mand har spillet, han synes faktisk, det er pænt dejligt spil. Jeg har ikke selv prøvet det før, men jeg fik en invitation her for omkring 2 uger siden, om jeg vil med hen og så se det her nye spil. Og ved hvad, det vil jeg gerne. Det er faktisk sammen med en anden YouTuber, som I nok godt kender. Jeg vil ikke lige løfte sløret for det, men Og nu har Johnny ligesom uploadet en vlog for hans, men han var også en dag hjemme før mig, så det er unfair. I hvert fald, der skal vi hen, og så skal vi se det nye spil, og vi kommer til at sådan lige kunne travel rundt i LA på dage. Vi flyver derhen mandag morgen dansk tid, og vi kommer tilbage fredag aften dansk tid. Og vi har 12 timer hver vej. Cirka 3 døgn i LA får vi. Det er nok min korteste rejse nogensinde, men den længste rejse, jeg har taget, det er en lidt akavet kombi, men jeg skal ikke have for meget fravær fra skolen, så det går nok. Jeg får mig lige en billig Starbucks. Det er faktisk pisse white trash, det her, men givet 35 kroner for en kakao. Mega wack. Og prøv at se, hvem jeg har hooket op med. Johnny til G. Vi skal til America sammen med Robin Samse også, og Lasse Vestergaard har jeg fundet ud af. Det har jeg faktisk fundet ud af i dag, men surprise, surprise. Det kan man altid lide. Så jeg skal til at uploade et billede på Insta nu, som vi faktisk er ret ligeglade med. Hop ind og like det. Instagram, Jackson 3030. Det var godt nok en lang flyvetur. Så er vi kommet til Trompeland. Jeg vil ind og have noget KFC. Det har jeg godt nok lyst til. Klokken er 16. Den her tid, men den er sådan et derhjemme, så jeg træt lige nu, og jeg sov ikke i flyet, fordi det kunne man ikke, der var lidt plads. Efter en halvanden time igennem security, har vi endelig fået vores kuffert, og nu skal vi til hotellet. Og der er cirka en times tid derude. What's your name? Hello Hang! Hello Hang! Jeg kan ikke forstå, om det er meningen, at man skal kunne høre, hvad de siger, den der, eller om de bare råber hinanden. Hello Hang! Holy oh my god! Look at this view! Og så kan man se Hollywood deroppe, mand. Oh my god. Okay, det her det er freaking dope. Det her det er mother effing dope. Wow, den skal lige lyse sådan der. Ej, prøv lige at overveje det der. Okay, det griner der, det griner. Jeg har først fået at vide i dag, at jeg skal streame herfra. Åbenbart, de andre, de tager hjem i... Nej, det er ikke i morgen. I dag er mandag. Tirsdag, der skal Robin Samse, Jenny Gade og Lasse Vestergaard, de skal så hen og se spillet. I dag før, så tager de så hjem onsdag, hvor jeg onsdag skal se spillet og spille spillet. Og streame det, så vidt jeg har fået at vide om det. Jeg skal være en dag ekstra i forhold til dem. Så det er jo lækkert nok, fordi så i morgen der skal jeg i hvert fald ud og besøge golfbutikken, tror jeg. Hvis jeg får mulighed for det. Jeg har lige været nede og fundet burger og noget aftensmad. Anart. Det kan man ikke kalde det aftensmad. Det var næsten morgenmad, fordi klokken er 6 hjemme i Danmark lige nu. Jeg tror bare, jeg skal sove længe nu, fordi klokken er 6 hjemme. Så klokken er 9 her, og jeg tror jeg skal sove til klokken 9-10 stykker i morgen, og skal lige få nogle badebukser i golfbutikken. Jeg tager en Uber ud, I lægger ud for det. Det er god stil og sådan noget der. Så det er fuld flyve. Jeg kan have sådan en lille mildere shoppingtur. Jeg har taget sådan en kæmpe kuffert der med det. Alle andre de har meget mindre kuffert end mig. Men 2-3 dages tur til LA. Jeg behøver ikke noget tøj med herovre. Jeg kan bare købe masser med hjem. Så det er ikke dumt. Hvad med en ny dag i dag? Det er tirsdag. I dag skal jeg ikke så meget. Jeg skal lige mødes med Johnny. Vi skal lige have noget morgenmad en art. Klokken er 7 lige nu, og jeg kan ikke rigtig sådan lave så meget, fordi der er ikke noget, der er åben. Men jeg skal ud i golfbutikken klokken 12 stykker, tror jeg. Og Supreme-butikken, for jeg skal også have nogle nye underjoints, fordi Supreme-underbukser, det er kraftigt de bedste underbukser, jeg nogensinde har prøvet. Ikke sådan, fordi kvaliteten er sådan super god, men de er mega lange, og så skal også, de kun sådan 60-80 kroner, så det er ikke engang, fordi de er dyre. Vi har også fundet og fundet morgenmad, og de er på vej ud til det der event lige nu. Jeg skal... Ikke rigtig nu. Man kan sige, Hollywood skal det nu. Men jeg skal ikke noget. De næste mange timer. Jeg fik den idé, i stedet for at tage en Uber ud til golf, så tænker jeg næsten at tage de der løbehjul, de har. Ligesom de har i København, så har de sådan en masse løbehjul her i byen, man kan lege. Dem betaler 2K Games for, så det er lækkert. Så der tænker jeg bare at tage nogle af dem, og så bare cruise rundt i stedet for, fordi så kan man få se lidt i byen. Samtidig med at jeg ikke skal sidde med en akavet Uber-chauffør og sådan noget der, så føler man også lidt, man sådan lidt har lidt mere frihed til at komme rundt. Så det tænker jeg, det er planen. Alright guys, jeg lige været i Target efter nogle badeshorts, men dem havde de så ikke nogen af. Man fandt den her. Den har jeg sagt mig aldrig set fra en grøn monster. Nok det dummeste har sagt, at jeg har set en grøn monster, men jeg har ikke set den her. Det er en sukkerfri en. Lad os da lige prøve at se, hvad den smager af. Den lugter sygt sødt. Altså det der søde, surt slik, man kunne få i... What? Tak. Wow. What? Den er froden. Okay, jeg står ude for en golfbutik nu, så vi kan se der. Den er lige der.
Og der er så godt nok vagt derinde, så jeg tror ikke, man må filme. Det plejer med at flække imod. Supreme ligger også lige dernede, så jeg hopper ind og så køber det, jeg skal købe. Se hvad der er, så kan I jo se bagefter, hvad jeg har fået. Oh, yes. Sådan er guys, vi er tilbage på hotellet. Vi fik købt lidt ind, faktisk en del. Eller jeg ved ikke en del, det er dyrt selvfølgelig. Så vi kom af med et par $100 i hvert fald. Jeg får købt noget for golf, og får købt noget for Supreme af. Så jeg tænker næsten bare, skal vi ikke lige lave en lille, hvis vi lige gør sådan her, ikke? Skal ikke lige lave sådan en lille presentation af, hvad jeg har købt? Det fungerer godt, der på bordet, gør ikke det? Alright, jeg tænker det første, vi startede ud med det, jeg købte, det var det, jeg købte for golf af. Det var det, som du lader mig sige, ind i først. Jeg har købt den her Save the Bees, sådan en slags short, lidt sådan en, hvad kan man sige, den er sådan lidt tykke stof, og den koster $90, tror du var. Den er sgu meget nice. Jeg købte den i small, normalt bruger jeg medium, men den skulle lige være small, fordi I kan godt se, den, altså det er den small, og den sidder sådan rimelig. Den sidder sådan rimelig godt. Så købte jeg også den her t-shirt her, som jeg faktisk allerede har i forvejen, men den fik jeg faktisk bestilt i blå, men så fik jeg den i grå. Så, det var noget, så nu har jeg den i blå, og den passer faktisk til mine shorts også, fordi I kan se, der står det er det samme. Så det er lækkert, det er sådan en, det er faktisk mere sådan en jersey træningstrøjagtig noget, så den er ret mum. Jeg har også købt nogle strømper, det var lige lækkert nok, jeg tror der er $15 for sådan en pakke her, så der er lige sådan tre sæt strømper her, så tre sæt strømper her, så det er også var lækkert. Så jeg har også købt to t-shirts med bare det normale logo på, så dem er jeg ikke til på, fordi dem har jeg allerede en af. Men de er ret slidt efterhånden, så det er lækkert lige at kunne få nogle nye af dem. Det har faktisk lidt fra golf af, hvor til Supreme, og her har jeg købt en masse underbukser, fordi jeg kan fucking godt lide Supreme underbukser. De koster, var det $36? For fire par. Det er slet ikke galt for underjones, jo. Og især, jeg kan fucking godt lide dem her, fordi de er sygt lange. I stedet for, at det sådan, der kravler op i røven på dem, så er de bare mega long, så det er bare lækkert. Det fucker faktisk også lidt op, fordi da jeg skulle til at betale, så blev mit kort afvist konstant, og jeg ved faktisk ikke hvad eller hvorfor. Så de endte faktisk med at, sådan at smide sygt mange Supreme stickers til stedet til mig, fordi ved et uheld, tror jeg, fordi jeg simpelthen kom til at starte med at putte nogle i posen. Så gik jeg over for at have nogle penge, og så kom jeg tilbage igen, og så puttede de nogle i posen igen. Det tror jeg, de glemte. Så I kan tage den bøjle. Så har jeg lige købt sådan en slags, hvad kan man kalde det? Er det også en slags jersey, eller hvad fanden var det, de kaldte det? Det ved jeg ikke, men den er i hvert fald sådan, den er mega... Jeg havde den ikke rigtig mindre størrelse, det ville jeg godt have haft den, den medium der. Jeg havde haft den i en mindre størrelse, men det går sgu også. Den er sgu også dejlig sådan. Den er hygge, så det er fedt. Jeg har også nogle shorts, der ligesom matchet det her, så det er sådan helt set. De her, de er så i medium. Det er lidt nederen, fordi jeg er ikke så tyk, som jeg har været. Så det er jo nederen. Nej, det er det. Men de kunne have det ikke i small, men de passer sådan fint nok i medium. Jeg skulle ikke have for meget i lommerne, så falder de ned. Det må jeg finde ud af. Og så har jeg også købt den her. Den er også sådan ret hyggelig, sådan long sleeve her. Den er blå. Der står sådan Supreme med sådan en skråskrift, hvis I kan se det hernede. Det går lige op for mig nu, hvor jeg sådan laver den her. Det er sgu da ikke bare mig, der står og flexer. Jeg glemte faktisk min vloggenkamera, men mig og Johnny var lige ned og købte nogle sko til, man skulle have nogle Air Max 720. Det der er lidt af planen, det er, at vi skal ud og spise i aften, så jeg ved ikke, hvor meget mere der kommer til at ske. Jeg kunne egentlig godt tænke mig så at gå ud og lave lidt lir, men jeg ved sgu ikke lige, hvad der er at lave. Jeg ved ikke, hvad der er fede butikker. Men den her, den er altså voldelig lækker, synes jeg. Den er jeg sgu glad for. Ej, det ser så bare ikke godt ud, at jeg har albinohud og så bare hvidt hår. Det var jo godt til at starte med, men så skal jeg jo bare bruge sådan noget silver shampoo. Det er der bare ikke nogen, der fortalte mig. Gjorde de, men fik sådan en lille pose. Det fik jeg rigtigt, det var nok. I brought a dozen roses. You left 100 thorns. I'm bleeding out on the floor. Jeg har lige pludselig rigtig meget energi på. Nu kan man ikke se mig. Sådan der, nu kan man se mig. Skud ud til mig, man Faustix. Kæmpe verdensmand. Altså, hvis man ikke kan lide sangen, så er det fair nok, men hans memes på Instagram, de er dejlige. Er I dernede? Hvad fanden? I skal ikke være der. Det er kun tøserne, der får først finde ud af, hvad skal jeg gøre med alle de her Supreme stickers. Skal jeg ikke købe en MacBook? Åh, det er faktisk en god idé. Lad mig købe MacBook i USA. Det er ikke fordi, jeg skal bruge MacBooken, men altså, jeg skal have et sted og så placere mine Supreme stickers. Så synes jeg, det er sådan, det er sjovt. Jeg virkelig tror, jeg sidder kokker og sådan noget. Jeg bare ligger i seng og bare sådan chillet i en times tid. Prøv lidt, jeg venter på Johnny, fordi vi skal ud og have noget mad senere, så... Johnny, hvorfor skulle jeg love så meget for det? What? Hvad så der? Er jeg her i bloggen? Lidt creepy. Det er ren 6-9. Fastest lightning, boy. Jeg løber bare fra The Police, mand. Vi er jo også i Englewood Compton-området. Åh, men nu kan du bare svede, du er fucking dum i det der. Fuck. Fuck. Jeg smækker mod mit værelse igen. Det håber jeg virkelig ikke, du gjorde. Har du nøglen til dit værelse? Ja. Fuck. Hver gang jeg skal gå ud for at hilse på dig og din sjovle narstreger. Vildt prank på hotel på Johnny Gadegården, Ron in the Hood 2019. Gone sexual. Nå, skal vi så ned igen? Så skal vi ned i receptionen igen. Fordi det er anden gang inden for en time, jeg åbenbart har glemt mit kort. Det sagde faktisk, at jeg var prank, da du mente, jeg var jo stille kameraet, så løb. Det var sådan seriøst pinligt, hvis du måtte ham der.
Samme er på arbejde, som jeg bedte om. Ja, det er ikke første gang, han har lukket sig ud, det gør noget sig før. Nej, det er anden gang inden for sådan en time eller sådan noget. Så hvis ham den samme er på arbejde, som lige har været der, jeg fik til at låse op, hvis han er der igen nu, så bliver det virkelig pinligt. Det er det. Ej, fuck, det er det. It's almost embarrassing at the same thing. No worries. Skal du ind og have fotoudstyr? Skal jeg have fået anbefalinger fra Jax's i Jax's teknikservice. Jeg har bare siddet og prædiket kameraudstyr, det er sjovt. Jeg har lige kigget på det her kamera her. Det er sådan en volddyr, der kan få det billigt derhjemme, hvilket ikke giver meget mening, så USA. Men det er fucking lækkert, seriøst. Det vil jeg næsten sige, hvis der er nogen af jer, skal... Hvis det er, at du er en basic bitch YouTuber, der bruger Canon stadig, og så bruger sådan et størrelse kamera her, køb det her, please. Hvis I laver vlogs, og I bruger sådan et her, der ligner et Canon. Hvad er det for et Canon her? Er det derovre et eller andet sted? Hvis I bruger sådan et her, ikke også? Det er voldt lækkert. Det mener jeg fandme. Er du enig, Johnny? Johnny, man kan få webcams til din baby. Hvis du nu gerne vil have en Twitch-streamer som barn en dag. Det er jo ligesom med at investere i en tidlig alder. Baby livestream, yes. Baby sovestream. Jeg har nemlig hørt, at sovestream, det skulle være ret attraktivt på Twitch. Ja, baby sovestream, så jeg kan fortælle dig. Er det ikke det? Både gråd og lort. Ja, det er sgu da så meget. Skal vi tage en ven ind på Rust? No snipers allowed. Okay. Kan I se dernede i bunden, guys? Dernede. Det er sådan en sky, der sådan går helt ned i jorden. Sygt kogerne ligner, der er tornado eller sådan noget. Det er en mærkelig video at lave det her, hvis ikke du har læst amerikanske nyheder, og der er sådan der 200, der er døde af tornado i natten. Er det det? Ups. Alright, jeg skal til at ned nu med... Nu skal jeg fandme lige tjekke, om jeg er med kort, men det kan nok være lort, hvis jeg ikke havde det. Jeg skal til det der Borglands fis nu. Så lad os se, jeg kommer afsted. No. What is this? Nitrogen cereal right here. Åh. Grineren. You can expect to see more and more Borderlands 3 through the summer up until the launch on September 13th. Sidder lige og gamer på en Xbox controller på PC. Det er ret akavet, men fuld smæk på streamen. Eller noget. Hvad så chat? Det er ret gudslyd, det der, men det smager sikkert meget bedre. Yo guys, det er torsdag morgen nu. Jeg fik lige vlogget, da jeg kom hjem i går. I hvert fald, det var alt for den her vlog her. Jeg skal hjem nu, og jeg skal hjem timer, men der er ikke rigtig så meget mere spændende at se. Tusind tak, fordi I så med den video, og hvis I gerne vil have flere rejsevlogs med mig, gerne smid et kæmpe stort fedt like. Det kan være, jeg tager til USA igen til sommer. Hvem ved, hvis den her video kommer 5.000 likes, så skal der i hvert fald lige consider it. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med videoen. Husk at smide et like, husk at smide en kommentar med, hvad I synes, og så ses vi bare i min næste video. Tusind tak til 2K Games, også for at sende mig afsted, for at se det her Borderlands 3, og for at give mig en tur til USA. Det er lækkert. Tusind tak for det, og vi ses i min næste video.